Hey, Team Angry Dwarf her med en ny mount guide, og mountet i dag, det er Ravenlord. Mountet er Ravenlord, og det dropper fra Settlick Hold fra bossen Ansu, og den dropper kun på HC. Og dropchancen er 1,6%, så det er ret lille procent chance. Så. Yeah, for at komme her til, hvor instansen er, og instansen er, så skal I tage patenten til Outlands, og så til Taruka Forest, og her til Ring of Observance, og der vil den så være. Så, let's get started. Lad os komme ind. Yay. Er du inde? Nej, ikke nu. Min computer er langsom. Mit internet er langsom, fordi jeg uploader video samtidig. I probably shouldn't be doing. Kom nu. Jo. I'm in. Okay. Der var de første mobs. Ups. Nå. Så bliver jeg jo bare nødt til at slå dem ihjel. Ja, det her er jo en 70'er dungeon, så hvis man er max level, så ja. Er det ikke noget problem? Ikke være. Og den kan også solo som 85. Og man kan, hvis man er smart, så kan man skippe de fleste mobs. Jo. Så. Nå, hvor skal vi ind herfra? Og det er anden boss, som er Ansu. Den er mig. Man kan ikke skippe det her. Du skal ikke derind. Nå, hvor fanden skal vi... Nå, nej. What are you going on der? Jeg gider ikke selv slå det ihjel, jeg får min mob til det. Ja, jeg overgør det faktisk heller ikke noget. Du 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 du. Hvor er du henne? Nå, du er stadig henne. Jeg står lige og slår det her lort ihjel. Er det der droppet noget? Ja, det er sikkert noget lort. Nå, jeg ser, om jeg kan komme igennem dem her. Det kunne man... der var en fyr. Den der kan du? Man, hvis det ikke kommer forbi, tror jeg. Nej, kan man ikke. Let's just kill them. Og nu er vi allerede ved den første boss, hvis Ark også kunne gøre sig færdig med de der mobs. Hold okay. Hey, the Robin X. Ja, den er grim. Her er den første boss. Dark Weaver Sith, eller hvad nu er. Og han skal bare... Mit mob dræber den, man. Og han skal bare... Come on. Kill the mob. Kill it, bro. Sådan. Nice. Og let's move on. Du glemte at loot. Jeg gider ikke at loot. Hvorfor? Så der alligevel kun dropper noget hvert ord. Der er chance for godt transmogriff. Ja, jeg behøver ikke godt transmogriff. Hvorfor? Dit PvE ikke er mega grimt. Ja, så er det jo godt, at jeg ikke... Så er det jo godt, jeg har catform til at skjule det. Ja. Meget heldigt. Se, mens jeg har fedt PvE, eller PvP. Fuck det, jeg har fedt transmogriff, okay? Det ser man også på hele tiden. Så for at holde ud og være sådan i nærheden af dig, der bliver nødt til at være fedt. Jeg sniger mig mellem de her fugle, de opdager mig. Sådan er det her stealth. Tja. Jeg burde måske egentlig vente på dig, så du, jeg kunne hjælpe dig med at slå det ihjel, men det gider jeg ikke. Hallo, jeg mister ikke liv for fanden. Nej. Jeg er stadig 100%. And look who we have here. Nej, de der fugle. Ja, de... Jeg havde de der fugle. Her har vi om som... Ansu. The Ravenlord.
Look at that. Look at that bird. Eller er det en fugl, okay, eller fan af det? Lad os lige gå på ham nu. Alright. Der er kommet mobs. Shit. Nå, på ham. Der er mange. Og han skal bare nakke sin fart. Hvad er der også? Ej, ved du, han har lavet det der lort. Nu kommer der fugle. Nej. Ej. Mikkel, det er også din skyld. Hvorfor er det min skyld? Ja, det er bare... Skal man så slå de der fugle ihjel, eller hvad? Ja, hvad er det? Det kan jeg ikke huske. Nå, gør det. Kom nu. Slå på ham. Hvorfor kan man ikke slå på ham? Nå, det er fordi, der er de der fugle. Slå jeg er også stunt. Jeg er også stunt. Slå de der. Okay. Og hvis man er smart, så slår man Anzu ihjel, inden de her fugle kommer, fordi de er pisse irriterende. Ja, så tager det meget længere tid. Så. Slå ham ihjel. Hvad fanden? Sådan. Nu kan vi... Der kommer også noget vej nu. Ja. Og lad os loote ham. Og det droppede ikke. Så fantastisk. Som så vanligt droppede det ikke. Men... Altså, jeg fik det i andet run. Ja, du er også... Ja, du er skide heldig i din lille fag. Jeg er gud, det ved jeg. Nå. Men det var den amount, guys, på Ravenlord. Ja. Sygt, mand. Jo.